طبعا هذه دورة تعليمية للأطفال من سن 13 سنة فما دون، تم اختيارهم من قبل المدرسة لمدة أسبوعين لكي يتعلموا كيف يكونوا إطفائيين. وهكذا كورسات أو دورات تعليمية جدا مهمة كيف يكونوا رجال أطفاء. هذه أعمار 13 سنة طلاب، تم ترشيحهم لدورة تعليمية لكي يكونوا رجال أطفاء. هذا المدرب Tak for oplysningen. Vi sender en ambulance med det samme. Nu går vi bare i gang med noget hjertemassage. Du kan godt lide gå. Så tager vi trøjen af for at starte med hjertemassage. Og så begynder vi med at trykke 30 gange på midten af brystkassen. Cirka 30 gange i 18 sekunder. Så vi kan skabe fri luftvej, lukker næsen og hagen ned, og så puster vi to gange ind. Og tilbage med at trykke 30 gange.
to gange igen. Hey, kan jeg hjælpe med noget? Vi har en person, der har hjertestop. Kan du hente mig i hjertestarter? Ja, yes, selvfølgelig. Og så bliver hun ved med at lave hjertemassage, indtil personen kommer med. Hjertestarteren på hans brystkasse, den ene under hans under hans højre brystkasse og den anden over hans venstre. Og så slipper vi og tænder for strøm. Og så kommer ambulancen og overtager. Tusind tak, skal I give en hånd til to. Til 1 og 2. Det er nogen igen. Det, der lød vildt her, det er, hvad gør man, hvis man finder en person, der har hjertestop? Når man konstaterer, at der er et hjertestop, så skylder man ring 1 og 2. Og derefter begynder man på hjertemassage. Hjertelungredning. Bagefter, der viste, hvad gør man, hvis man finder en person, der er bevidstløs, men stadigvæk trækker vejret. Så lægger man dem om på siden. Er der nogen, der ved, hvorfor man lægger dem om på siden? Så de bliver fændt i deres opkast? Ja, fuldstændig rigtigt. Hvis de får noget opkast, så er det ikke der fændt i det. Og så er der fri luft hele tiden. Har jeg førstehjælp i skolen? Nej. Nej? Kan jeg bede om, der med næste gang? Det var godt. Hvorfor er det så vigtigt at kunne førstehjælp? Så man kan redde en person, hvis den ved. Ja. Men der er nogle gange, skal bare så lidt til, så kan man altså gøre en kæmpe, kæmpe forskel. Hvor mange tror I, der hver år i lille Danmark stopper morgen, ligesom I har gjort i dag, og så bare lige pludselig falder om? Der er slet ikke nogen, nogen forvarsel eller noget. Der er bare lige pludselig spiller noget fodbold. I alle sammen tog fodboldkamp, hvor I rigtig kaldte om. Gjorde I det? Ja, det må jeg altså aldrig gøre derhjemme.
Sankt Hansborg, det er rigtigt. Sankt Hansborg derhjemme, der er gået ind i en person, men vi er så heldige til at være et brandtæppe. Vi kvæler ilden ved at lægge personen ned og sørge for at undgå, at flammerne kommer op til hovedet på personen. Prøv at lægge mærke til, at kadetten her får tæppet godt ind under personen for at lukke af, så der ikke kommer noget ild ind til personen. Vi klapper ikke, og det vil være med til at tilføre luft, så vi ærer personen stille og roligt. Og så håber vi på, at vi får lukket den her ildebrand her. Og samtidig, hvis vi er flere, så vil vi selvfølgelig få ind til at hente nogle spand vand. Kan se, lad I mærke til, at vi starter med at tage tæppet af nede ved benet modsat. Fordi så opdager vi allerede flammerne, og så vil vi lægge tæppet ned igen. Vi vil se, om vi har reddet liv. Der er liv, der er reddet. هذه هي سيارة الأطفاء من الداخل. وهذا هو رجل الأطفاء. أحد شباب رجال الأطفاء. خلف كل كرسي هناك زجاجة أو قنينة لإطفاء الحريق. تستعمل من قبل رجل الأطفاء. مسوين ممرات ضيقة حتى يعلمون رجال الأطفاء أو الكوادر الصغار كيف يدخلون في هذه المكانات الضيقة ويطفئون الحرائق. سيارات نسميها سيارات كسر. الميكانيك يا جماعة التصليح يعرفون هاي الموديلات، يجيبوها هنا تأخذها منشآت الأطفاء حتى يتعلموا الطلاب عليه. هم بين سيارة حديثة متعرضة إلى حادث. هيا موديل، شنو نوعيتها؟ ما أعرف الصراحة موديلها شنو. هم سيارة محطمة. أيضا صورة تخرج للدفعات السابقة من الطلاب. هكذا دورات مفيدة إلى الأعمار الصغيرة لكي يستفادوا منها في المستقبل.